Velkommen til Alanya. Nu vil jeg vise jer vores campingplads. Herovre har vi restauranten. Det er restauranten, ja. Der er der toiletter og håndvask. Men det er vores vej, det her, ikke også? Ja, der er der takeaway. Ja. Og heroppe er poolen. Ja, heroppe er vores pool, ja. Og her er en fitnesscenter. Ja, fitnesscenter, ja. Og wellness. Og så herinde er poolen. Den er lukket nu, ikke også? Ja. Og så herinde er der bar og scene. Spillerum, ja. Og her er der minigolf. Her er der minigolfbane hele vejen rundt. Og der er en fodboldbane. Her er der fodboldbane, ja. Og Nicolas vist er med et eller andet sted lige nu. Han er lige der. Han er dernede, ja. Vi går videre. Selke, kommer du med? Så er vi tilbage på vores vej. Hvad siger du, Malte? Ja, der er en af butikken, hvor vi kan handle vores Ja, det ting. er bare lidt dyrt. Hvor går vi hen nu, Malte? Hen til vores hytte. Nu går vi hen til vores hus, ja. Vi bor på vej ind. Ja, herinde bor vi. Ja, der bor vi. Skal vi lige ind og vise dem, hvor vi bor? Ja. Ja. Og så herinde er vores stue og køkken og bord. Og herinde er mor og fars seng. Og herinde er der et badeværelse. Og så herud.
Og så har han, hvor mig Silvia Nicolas sover. Og så er der et badeværelse mere herinde. Og hvor går vi nu hen, Malle? På stranden. På stranden en tur, ja. Well,